Du har vist lyd på for Rhythm Astrup, så den er så dig, den her. Og det er perfekt, du står inde i zonen. What the fuck? Smuk, så lige til venstre. Oh! Tactical espionage action. Over med Nancy's og prone, Martin. Over med busken. Over til busken med prone. Vi kan ikke prone igen nu, han har sagt. Jo, jo. Vi er en af de andre buske. Præcis. Kom tilbage til den anden ende af strukturen. Ja. Og så prone der. Det er noget, ja. Nå, okay, shit. Nej, men prøv at finde en af buskene og prone, for det faktisk hjælper faktisk rigtig meget. Bare prøv at kravle ind, mig. Åh, fuck, hvor er det. Han stod oven på mig. Ja, det ved jeg godt. Jeg tror ikke, han så dig. Nej, men altså, han så min øjne, fuck. Keep still. Lad mig se, hvis base er movement. Det er bare blive liggende på ham, så tror jeg, det er livet. Jo, ja, lige der. Du fik ham. Jeg kan ikke bevæge mig. Der lige til. Men det kan fleste af, at han bliver fandme granadier hele tiden, altså. Keep still, bare til division for rest of movement. Samle ammunitioner for ham, du dunkede. Ja. For ham, det er maiden, han dør. Han bliver ikke samlet op. Ej, jeg tror bare, du kan blive liggende. Resten af genet. Vi lader den der fucking med, at det giver så lidt alarm. Ja. Vi kører det i baggrunden. Ja. Gør det bare bedre, det her. Hvor fuck er det her? Venstre om. Åh, der er mange smokes derovre. Ja. Det, jeg tror, det er et squat på tre. Så det er dig, altså. En anden, altså dem tre. Bare til at du der lige sin vinterhild box der. Hvad sker der? De tror jo bare, der ligger nogen derude. Ej! Bare til, de skal ikke få lov til at dræbe dig. Gå ud og dræbe dig selv. Og de lige ved siden af den. First I can. Havde de heller ikke? Nej. 8 sekunder var sådan, så du kan tage en bandage mere, så skal du afsted. Fuck, hvor er det billigt. Så er det fighting. Jeg skal bare prone her. Og så bliver ved med at tage bandage. Hvor lang er den sang der? 14 minutter. De der. Jamen, det har han set meget. Ja, nej. Det har han ikke.